Please let me win, Irek. Please, I need to record a video, and I cannot because I found a lot of hackers. Hvor, det burde jeg skrive. No, let me win. Hej alle sammen, mit navn er Per, Kjærs Per, og rigtig hjertelig velkommen til episode 3 af Minecraft Survival Games. Inde på Pompeii. Jeg tror aldrig, jeg har spillet... jeg har sikkert spillet mappet, men jeg kan sgu ikke huske det. Jeg har ingen anelse om, hvor der er nogen kister, det er ikke så godt. Altså, vi tager midten. Man kan altid håbe på et stensvær. Ja, called it! Called it! Nu skal jeg bare lige koncentrere dig, Per, koncentrere dig. Nej! Kom nu! Så blokker jeg, hvad laver jeg? Ham der, han kan ikke komme ud derindfor. Jamen så, I kan ikke altid om flygt. Overhovedet ikke fair, kom nu. Jeg har bare gerne have et kill, så vi kan komme i gang med den her episode. Nice. Okay, vi skal snuppe os til der senere. Vi smutter herover. Nice. Velkommen til alle sammen. Husk at smide et like, hvis der ikke godt kan lide episoden. Og også de andre. Det har været super fedt at se alt feedbacken, der er kommet. Det er jeg virkelig taknemmelig for. Virkelig meget. Og kommentaren i dag, det er, og for første gang, det er, jeg kan ikke lige huske, hvem det er fra, det må jeg virkelig undskylde, den er på skærmen. Det var noget med, at jeg skulle huske at tage alle tingene i kisterne. Og ja, det skal jeg nok huske. Jeg kan i hvert fald prøve. fordi der var vist noget med, at jeg ikke havde taget en stik, og det der skal jeg ikke smide ud. Hvad? Endnu et tip right there. Det var vist noget med, at jeg kom til at smide en stik ud på et eller andet tidspunkt. Eller jeg kom ikke til, hvad snakker jeg om? Jeg glemte at tage en stik fra en kist, eller noget andet stil. Og så var folk lidt mad, fordi jeg skulle bruge en stik lidt senere. Det var ikke så godt. Men det er jo så det. Hvad kan man forvente? Det er jo det. Okay. Hvor er der kister? Vi skal bruge nogle flere kister. Vi skal blive gearet. Jeg vil gerne have en rod, fordi så er jeg tilfreds. Ikke fordi jeg er den vildeste med rod, vel? Men... hvem er ham der? Hallo, kokkvær! Ej, det sagde jeg ikke. Kom igen. Han havde en rod. Lækkert. Okay, og han havde også full iron. Vi må ikke miste det her op. Det må vi ikke. Mad på hotbaren. Som I nok kan fornemme, så har jeg spillet lidt mere survival games siden sidst. Og det er jo klart, jeg skal øve mig. Jeg skal blive bedre. Og i det der ild, det står jo lige. Det gider jeg ikke til at løbe ind i senere. Så ja, jeg øver mig lidt. Jeg har faktisk også ændret min sensitivity lidt. Lad os se til. Det står ikke derinde. Det står der. 115. Før havde jeg den på sådan 130. Det var sjovt at sige, at jeg skulle skrue den lidt ned, så det har jeg gjort. Men han havde den sådan på 74, så det kan jeg ikke holde ud. Desværre. Men jeg skruer den lidt ned. Det virker lidt bedre for mig. Men nu må vi se. Det ændrer sig nok fra tid til tid. Der var et iron. Oh, wow! Run! Hvorfor kan jeg ikke om mig? Det var vigtigt. Jeg var virkelig bange for, at jeg skulle til at dø der, fordi han var bare undergearet. Jeg skal ikke spise et gabble, det er der ingen til. Ingen waste af gabbles. Jeg var lige ved det. What? Næsten fuld iron i den her kist. Det bliver jeg nødt til at tage. Det er der ikke nogen, der må få fat i. Er det nu, vi skal til at combine det her? Altså, jeg har set andre gøre det. Jeg bliver nødt til at lære de bedste jo. Og så alt det her, det smider vi ud. Stensværet, det holder vi. Og sådan. Jeg vil faktisk også gerne snakke lidt om eksamen i dag. Der er bare ikke så mange players, så jeg tror, vi tager det i en anden video. Hvis det er, det kommer til at gå godt. Men lad os se. Der var jo sådan en rod. Den gemmer vi lige, så andre ikke kan få den. Vi laver en flintstil. Ja, vi gør det. Og hvad har vi ellers? Vi har en diamond. Det kunne jeg lækker nok lige at finde en diamond. Jeg tror dog ikke, der er en. Nej, de virkede heller ikke som en tier 2 eller noget i en stil. Du kan ret nok lige at finde nogle players. Få lidt mere action, you know. Men min dag, den har faktisk været meget udmærket. Jeg filmer det her. Det er ret pre-recordet. Men det er fordi, jeg skal være sammen med Mads, Sepp, Rallemus og Bise. Så derfor så... kan jeg ikke lige op til nogle video der. Jo, der kommer en vlog op, den bliver super fed. Jeg ved ikke lige, hvornår den her video kommer op, om vloggen er kommet op. Men i hvert fald, jeg har allerede redigeret noget af det. Ja, jeg elsker det. Så den skal jeg glæde jer til. Og... hov, der var en kist. Ej, okay. Nu skal vi lige have fundet nogle plads. Ej, min dag den var meget fin. Jeg har været i skole halvanden time. Har haft eksamen. Eller afgangsprøve i dansk. Og det var diktat og læse... hvorfor kan jeg ikke komme op der? Det var 12. Nå, diktat og læseprøve i dag, og det gik sådan set meget fint. Der var nogle opgaver, vi ikke havde haft før. Og det burde da ikke være med. Det er altså...
det kan jo sagtens ske, men det var sådan en opgavetype, vi aldrig havde prøvet før. Vi havde øvet mange diktater og sådan noget, men det er jo så det. Det er, hvad der kan ske. Men jeg synes alt, det gik okay. Det gik okay. Hvor mange plads? 5 plads tilbage. Er der nogen herinde? Jeg har faktisk ikke spillet så meget PP i dag. Jeg har mest ruttet op, og det er også derfor, der er så meget echo. Det kan jeg ikke huske, om jeg har sagt. Hvis jeg gør echo, så er det fordi, at mit rum, jeg har taget min seng ud og sådan noget, fordi at der skal være plads til the boys. Dr. Salt. Nå, nogen der kan sige mig, hvem Dr. Salt er? Jeg har selv en idé. Kom med jeres bud på, hvem Dr. Salt er. Hvem er mest Dr. Salt? Altså, det vil sige, hvem er mest sådan salt? Nej, okay. Der er ikke nogen players, eller hvad? Jeg vil gerne dræbe nogen. Nej, det er sådan små dinosaurer. Åh, eller giraffer, jeg ved det ikke. Det kan være hvad som helst. Hvor er der folk henne? Åh, hello. Vi tager ham. Se, nu prøver han at skyde mit absorption af. Han skyder slet ikke. Au. Ja, yeah, ja, yeah, Harry Potter, hvem tror du jeg er? Kan du komme her, Harry Potter? Ej, hvorfor ramte jeg ham ikke der? Det var sat med skald. Så, Harry Potter, du er død. Du kan ikke bruge din magic powers her. Og jeg skal passe på bagfra, og det var nu, hvor jeg godt kunne bruge det der gerbo. Der er vand derinde, men det kan jeg komme ind. Nej, jeg kan ikke komme ind til det. Okay, jeg burde næsten lave Diamond Sword. Jeg var bange for, at der kommer nogen. Ja, vi er out. Jeg skal lige regen. Det er Pussy Pear Strikes igen. Ikke nogen. Og jeg ønsker lige, hvis jeg kommer til at klikke F5 for meget. Det er blevet van. Sådan, når jeg skal kigge bag mig. Det er ikke så godt. Det er faktisk ikke så godt. Nogle gange kan det godt være træls at se på. Og vi combine der. Det der smider vi ud. Skal vi ikke bruge til noget cookies, dårlig mad? Ikke til nogen hjælp. Ikke til nogen hjælp overhovedet. Lad mig flytte en stil til. Ikke nogen. Super. Jeg ved faktisk ikke, om musikken den er lav. Nå, I don't know. Eller ikke musikken. Lyden. Wow. Måske vinder vi faktisk det game. I hope so. Der er sikkert også andre, der er lige så stærkt til mig. Men hvem ved. Jeg gør det igen. Ej, det er ikke så godt. Jeg ved faktisk ikke, om det er godt. Det skal jeg ikke kunne sige. Jeg var først begyndt at lave den serie, så det er stadig jeg, der skal komme med nogle tips, hvis der ikke lige lægger mærke til noget. FOV, det skal jeg ikke begynde at skrive, fordi det, jeg har ventet mig til at spille med 70 FOV. Så det kommer jeg også til. Lad os se. Peeps, where are you now that I need you? Okay. Det skal også lige siges, at det nok ikke er alle episoder, der bliver facecam på. Og det er bare sådan lidt efter mit humør, sikkert. Men indtil videre, så er der lavet facecam på, og det skal I være glad for. Jeg er også glad for det. Det er hyggeligt. Så. Jeg har også set Jinx, han har startet en survival game serie op. Mega fedt. Kommer nok også til at optage lidt med ham. Det bliver sweet. Det vil ikke overraske mig, hvis det var et team eller en af dem her, de hackede. I kunne også se på den allerførste episode. Det var to perfekte eksempler på hvad... en vanlig deathmatch. Hvad var det, jeg ville sige? Jeg har ikke så god hukommelse lige nu. Eller, det har bare sådan en kort tidshukommelse, det er ikke lige mig. I første episode, der var det jo sådan lidt, at der vandt jeg ikke noget game. Men det var bare sådan to perfekte eksempler på, hvordan MCSG var med hackers og teamers. Jeg ved ikke, teamers, det var måske bare fordi, det var en clan over. Men stadigvæk, ikke også? Det var stadig lidt sjovt, ikke? Jeg synes, det var meget sjovt. Ej, ikke meget. Det var ikke fordi, jeg faldt ned af stolen. Vel? Jo, det gjorde jeg. Men det var ikke derfor. CP han... Jeg ved ikke, han virker som en, der er rigtig god. Good luck, ty. Have fun. han er endda også gabbled. Ja, hvem tror han er, mand? Lægger han? Jeg tror, han lægger! It's our time to shine. Ej, det var klamt. Det må jeg indrømme. Det skulle jeg ikke have gjort. Jeg skulle måske have ventet. Men så igen. Det var deathmatch. Hvis det var normalt, så havde jeg nok bare... Det havde jeg ikke, fordi jeg er ny, så jeg havde gjort det alligevel. Jeg prøver bare at komme med et undskyldning. Men yay! Vi vandt! Tusind tak, fordi I altid gad at sidde med på den her video. Husk at smide en kommentar og et like. Det er værdsat.
Tusind tak fordi I gav os med. Vi ses meget snart. Adios.